Jeg troede, jeg skulle være bygningsarkitekt. Jeg troede, jeg skulle sidde på en tegnestue og tegne bygninger, huse, boliger, erhvervsbyggeri, skoler, sådan noget. Og måske endda på sigt være selvstændig. Det har jeg egentlig bare altid tænkt, at jeg skulle. En tredjedel af alle arkitekter i det offentlige forventes at forlade arbejdsmarkedet inden for de næste 10 år. Det skyldes, at 35% af de ansatte arkitekter i dag er over 55 år, og 20% er over 60. Alligevel er det svært for kommunerne at trække nye arkitekter ind i stillingerne. Jamen, jeg tror, nogle af de fordomme, der kan være mod kommunen, og som jeg måske selv har haft tidligere og har lagt frem, det er måske sådan støvede gamle medarbejdere, der er lidt fastgroet, og at der er flere kaffepauser, end der er effektive arbejdstimer. Men altså, det er der ikke noget af mere. Det er en arbejdsplads, der fungerer i til tider ganske, ganske høj fart. Så tror jeg også, der kan være en fordom mod kommunale lønninger. Men altså, tror jeg, vi får det mere i pension, så på den måde, så går det ikke helt galt. Så har vi en 37-timers arbejdsuge, og så kan man flexe alt det, man vil. Altså, vi har ikke sådan noget med, at man kun får løn udbetalt, hvis man vinder en konkurrence. Nej, men det er jo netop højst. Som arkitekt i det offentlige er du med til at sætte dit eget præg på bybilledet. Jeg synes jo selv, det er enormt vigtige opgaver. Det er jo ting, der ændrer byen og gerne skulle få byen i samme retning, i den rigtige retning. Det er også et job, hvor du er tæt på de, der skal leve i og leve med de beslutninger, du træffer. Jamen, det er jo rigtig interessant at stå ude ved de borgere, der bor nabo til det her område, som man arbejder med. Det er jo der, hvor vi også varetager borgernes tarv. Det kan jeg rigtig godt lide. Og nye arkitekter skal tage job i en kommune, mener Mette Holm Petersen. Fordi det er en kreativ arbejdsplads, rigtig, rigtig spændende opgaver, og meget alsidige opgaver. Der er også mange, der bliver mange år i kommuner, og jeg tror simpelthen, det er fordi, at opgavepaletten er så bred, at der er rigtig, rigtig stor variation i det, man laver. Man kan sidde med opgaver, som lige pludselig gør, at du skal vide en masse omkring helikopter og støj og vind fra dem, eller du skal vide noget om, hvordan man kan bygge eller forholde sig omkring et vandløb. Så alsidigheden, den er rigtig stor, og derfor bliver det ved med at være spændende. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne om 10 år. Jeg kunne sagtens være her.